Hej, jeg hedder Martin Bensen. Jeg har et firma, der hedder Træladen. Jeg er herude i skoven i dag, fordi jeg har håndudvalgt 8 stammer, som jeg skal bruge til at lave et 8-kantet hus. Så er jeg kommet ud til Bjarne på Østbirk Savværk, hvor vi skal have skåret tømmer til. Herovre ved siden af, der ligger de 8 stammer, jeg er ude at finde i skoven. Dem har jeg spulet barken af, så de er klar til at blive håndhøvlet. Her foran mig, der ligger de 5-kantede hjørnestolper, vi skal bruge. Og Bjarne han er ved at save den sidste. Så er vi kommet ind på værkstedet. Alt tømmer, der er kommet hjem. Her ligger de 8 stammer, vi er ude at hente i skoven. Den ene den er allerede blevet høvlet. Vi har fået lavet 5 taphuller i. Længere inde der er vi ved at høvle nogle bjælker, som skal skæres til. hoveddøren her. Ja. Jeg blev det færdigt. Det passede sammen det hele. Det skulle godt.
det bedste af det hele.